Jamen, jeg hedder Jokum, og jeg kommer fra, jeg har 2 virksomheder, og det ene det er med coaching og personlig udvikling, og det firma hedder New Approach, og det andet, den anden virksomhed jeg har, det er som rådgivende ingeniør, som hedder plastkonsulent.dk. Altså de resultater, som jeg kan skabe nu i forhold til hvad jeg kunne før, det er helt klart at få folk med. Jeg kan få bragt folk op i en positiv tilstand, helt bevidst. Det har jeg nok også kunnet før, men nu er det noget, som jeg som direkte kan gå ind og gøre. Og ved at jeg kan gøre det, jamen, så kan de her interaktioner, der er med andre, om det er salg eller om det er coaching, at jeg skal ud og praktisere, jamen det vil kun ske hurtigere nu. Prøv det!